Halløjsalis. Ahmed og Stig her. Vi vil selvfølgelig snakke om dansk udenrigspolitik. Som vi fik til opgave. Ja, Danmark under Napoleonkrigen. Når vi snakker om Danmark under Napoleonkrigen, så snakker vi om, altså generelt om slutningen af 1700-tallet. Og i forbindelse med altså slutningen af 1700-tallet, så snakker vi om den engelsk-franske kolonikrig, og de krige, der opstod i forbindelse med den franske revolution, og så Napoleonkrigen, hvor Danmark placerer sig neutralt. Det, at vi placerer os neutralt, det giver os nogle handelsmæssige fordele. Fordi vi altså i den her periode, der varetager vi de krigsførende landes handel på danske skibe, og det skete via danske havne. Det er det her, man kalder den florissante handelsperiode. Og det var det der gjorde, at København og forstederne, de blomstrede op. Men det gav også noget dårligt. For det, at man stiller sig og udgiver sig for at være neutral, men alligevel hjælper til på både den ene og den anden side, det endte med at give dårligt igen. Danmark, de står for de stiller sig op mod nogle stormagter, og det fører til et katastrofalt nederlag. Hvor vi for eksempel ser, at der er Københavns bombardement og udleveringen af flåden i 1807, som både var ydmygende, og det betød så enden på den florissante handelsperiode, og førte til dårlige økonomiske tider. Ja, men efter Napoleons nederlag her efter Napoleonskrigene, så blev der holdt en Wienerkongres i 1814-15, og der så vi jo, at kong Frederik den 6. og blandt andet ham der Niels Rosenkrantz, jeg tror han var udenrigsminister, de deltog jo. Og diskussionen gik ud på, at de var bange for, at Danmark skulle slette som nation. Så det man gjorde, og det drejede sig om, det var, at Danmark skulle overleve, og selvfølgelig på den mest gunstige måde, ikke også? Fordi de ville jo gerne beholde som en nation. Og det man så gjorde i den her periode, det var, at man havde en udenrigspolitisk dvale. Altså vi lå sådan lidt i dvale og lænede os lidt tilbage, fordi vi ville også gerne opretholde vores forhold med Sverige. Vi havde erklæret krig mod dem i 1808 til 1812, så hvor vi blandt andet mistede Skåne og Norge, så vi skulle ligesom lige have nogle ting på plads, før vi deltog i noget helt stort udlandsk. Så har vi jo Danmark under Treårskrigen, og det er så den krig, vi kender som første Slesvigkrig, som er i perioden, som foregår i perioden 1848 til 1850. Og det er jo den her borgerkrig, der foregår, som tager udgangspunkt i, at Slesvig-Holstenerne, altså det er så de nationalliberale Slesvig-Holstenere, de vil have, at Slesvig og Holsten, de skal løsrives fra Danmark, og så sammensluttes til en tyskpræget Slesvig-Holstensk stat. Og det vil den danske regering ikke gå med til. Den danske stat. Det de vil gå med til, det er at give slip på Holsten, men beholde Slesvig. Det fører så til den her borgerkrig, som er en national konflikt. Det skal også lige siges, at det ikke er kun Holsten, at Danmark vil forære væk, men det er også Lauenburg, som også var det. Og igen. Ja, så har vi Danmark under 1864, det er så her den velkendte Slesvig-Holsten krig, den anden Slesvig-Holsten krig. Den foregår. Danmark er i krig mod Preussen og Østrig. Og det er Østrig, ikke? Og det der så sker, det er, at vi selvfølgelig i Danmark har en aktiv udenrigspolitik, fordi vi ligesom går i krig, ikke? Med et andet land. Men ud over det, så ender det med, at Danmark må afgive Slesvig og Holsten og Lauenburg, var det ikke den hed? Lauenburg, ja. Og så er der jo stor diskussion om, hvor fanden grænsen der skal gå hen. Men i 1920 ved en folkeafstemning, så er Sønderjylland delt op på den måde, som vi kender det i dag. Lige ned under Als, til at sige, ikke?
Aflet! Nå, det der så sker, efter vores kæmpe nederlag i 1864, der bliver vi jo ligesom der bliver Danmark som stat ligesom nødt til at overleve. Jeg ved godt, vi sagde det ved Napoleonskrigene. Det passer ikke. Det var en fejl, Lis. Det må du undskylde. Men det er først nu, det handler om at overleve for nationen Danmark. Og det der så sker, det er, at vi har vores første store udenrigspolitiske begivenhed, som tager sted ved 1. verdenskrig i 1914, hvor at... Vi har jo 1. verdenskrig, som Steve siger. Og under 1. verdenskrig, der vælger Danmark igen at være neutrale. Og som igen er en fordel for dem, fordi så det er godt for handelen. Der kan man handle med begge sider, med begge parter. Men så er det her med de vanskelige valg. Fordi Tyskland, de vil gerne have lov til at benytte Danmark som sådan en adgangsvej til Østersøen. Og samtidig så vil de gerne opsætte miner og altså for at afskære sig fra fjenden også, som for eksempel som er altså en af dem, det er så Storbritannien. Men ja, Danmark der er det der man står over for et vanskeligt valg, men man vælger så at sige ja. Til min udlægning. Ja. Og når vi siger ja, så frygter vi så, at Storbritannien måske, altså, de vil se det som et fjendtligt valg, og måske så vil de gennemføre endnu et bombardement, som de gjorde i 1807, som vi nævnte før. Og altså på den anden side, hvis vi nu havde sagt nej til, at tyskerne de kunne bruge altså det danske område, jamen så ville det jo ende med, at vi bliver besat af Tyskland. Og så bliver vi alligevel nødt til at afskære den, altså vejen for englænderne. Eller for britterne. Men det gode ved det var, at englænderne, de var forstående, altså efter at vi havde sagt ja, og efter vi gjorde det, så der var altså englænderne, de var jo ikke helt tilfredse med det, men de var forstående over for det. Og vi fik lov til at beholde vores neutrale politik. Ja, neutralitetspolitik hedder det så. Og vi havde mulighed for at fortsætte vores handel med både tyskerne og englænderne. Ja. Ja, vi sluttede så her i 1918 1. verdenskrig, hvor tyskerne tabte. Det er det med at gøre igen, men det snakker vi om senere. Men Danmark fik generelt en bedre stilling, og vi fik jo blandt andet også Nordslesvig genforenet, ikke også? Det vi nævnte før. Men det der så sker i 33, at når Hitler han kommer til magten, så frygter Danmark Hitler. Han er jo en tikkende bombe, kan vi godt blive enige om, ikke? Så vi valgte at holde os neutrale igen, vores udenrigspolitik. Men hvis man skal se det på den altså, sande side, så havde vi jo plads i vores udenrigspolitik til ligesom at bukke under for tyskerne. Og føre sådan en tyskvenlig politik. Ja, en tyskvenlig politik. Men Peter Münch, eller hvordan han navn udtales, som var udenrigsminister, han mente så, at den her politik ville føre til en tysk besættelse af landet, fordi vi ikke ligesom kunne forsvare os mod tyskerne på grund af den her politik. Og den her politik blev kaldt det Munchske system, fordi at han mente, at hvis danskerne de ligesom oprustede vores militære styrker og gjorde sig klar til angreb mod tyskerne, så ville tyskerne jo selvfølgelig se det som en trussel og med garanti angribe os, ikke? Så ja, det var så ligesom det hans system, de gik ud på. Ja, så er vi jo i 2. verdenskrig. Den starter jo i 1939, og det Danmark gjorde i den her tid, det er, at danskerne de skriver under på en ikke-angrebspagt, eller traktat hedder det så, med tyskerne. Og det gjorde man i håb om at imødegå tyskerne, og så skabe en fred imellem dem, altså med dem. Og ja, hvor de så selvfølgelig heller ikke skal angribe os. Men så sker der noget den 9. april 1940, og derfor det hele det brød sammen, fordi pludselig så uden varsel, så marcherer de tyske soldater bare hen over de danske grænser, og så erklærer de Danmark besat. Og
ja, her i den her, altså, det der sker så, det er, at den danske politik, den bliver jo sådan mere eller mindre bare slettet. Og så var formålet jo at tilfredsstille, eller at gøre tyskerne tilfredse. Men så sker der så noget. Og det har vi så. Vi skal slide. 1943. Der sker, altså, indtil da fører vi en samarbejdspolitik med dem. Men i 1943, der er der de her modstandsbevægelser, der gør oprør. Og modstand, ja, det resulterer i, at regeringen vælter i Danmark, og modstandsbevægelsen, den er aktiv mod besættelsesmagten, og vi har ingen dansk regering, så det er dem, der sidder, og det er dem, der regerer. 2. verdenskrig over. Tyskland tabt. Tyskland blev hovedsageligt delt op i Vest- og Østtyskland, som vi kendte DDR og BDR. Men det gode var, at tyskerne de var ikke rigtig en trussel for vores sikkerhedspolitik mere her i Danmark. Og vi skulle ikke rigtig være bange for nogle trusler på den side af sagen, vel? Men der opstod jo en konflikt mellem USA og Sovjetunionen. Og så var et meget stort sådan, politisk spørgsmål i Danmark jo, om man så skulle beholde den her neutralitetspolitik, som der tydeligvis ikke var så mange, der var så glade for her i landet, eller om man skulle vælge den anden side. Og tage imod et NATO-medlemskab. Altså skulle man tage imod det her NATO-medlemskab, eller skulle man tilknytte sig Vestblokken, og så ikke Vestblokken, men vente på en mulighed fra Sovjetunionen, så man kan tilslutte sig Østblokken. Det endte så med, at Danmark sagde ja til NATO-medlemskabet, og så bryder vi vores neutralitetspolitik. Og som vi vil komme ind på senere, så kommer Danmark til at føre en aktiv udenrigspolitik igennem offentlige organisationer, altså en international aktivisme.